Hej alle sammen. Så i dag der skal vi lave en vlog. En skolevlog, tror jeg nok. Skoledagsvlog, et eller andet i den retning. Og ja, vi går sådan lige ned i børnehaven. Jeg har lige været nede og hente Malle, og vi har sådan rimelig travlt, fordi der kom sådan en fucking skorstensfejer, ikke? Ja, vi har fået sat en ny brændeovn op, og han skulle tjekke, at den var i orden og sådan noget, så det tog lige lidt længere tid. Men og så, fuck det. Og så står han og bruger al vores tid og stiller os spørgsmål. Nu har vi fucking travlt på. Ja. Og nu har vi bare sådan fucking travlt, og jeg ligner lort, og ja, jeg fik faktisk også lidt travlt i stofhalut. Okay. Ja. Rip. Men i hvert fald så vil vi prøve at vlogge så meget hen af dagen, som vi kan. Og så, hvor det bliver ægget. Ja, så må vi lige se, hvad det bliver til. Hej hej. Hej igen alle sammen. Så lige nu der har vi bibliotek, som I godt kan se i baggrunden. Og ja, vi ligger sådan lige henne i sat hjørne-agtigt. Og de andre, de er sådan hen og spiller skak og sådan lidt. Så. Huset med de røde postkasser. Og det så ja, og om 20 minutter, der skal vi op og spise. Og så har vi puls. Sådan frikvarteragtigt. Og så skal vi have udskole, hvilket der ikke er så mange skoler, der har. Og så skal vi ud og gå. Ja, desværre. Se nu. Okay, så vi sidder her stadig, og de andre sidder stadig og spiller skak, og mig og Mette, vi sidder bare i et hyggehjerne med sådan en med browser-agtig, eller sådan hudagtig. Så ja, det er sådan lidt, de Mette, hun sidder og læser, fordi jeg gad ikke læse. Så. Jeg kan ikke se det sjove. Nej, det er virkelig talt. Prøv lige at overveje udsigten heroppe. Der var nogen. Oh my god, that's so beautiful. Eller sådan en grimmel der, man kan bare sådan, dernede i går, dernede. Der går vi ind eller ud og ud og sådan noget. Rigtig vores udsigt. Og helt stille, altså din snaprøv. Ja, og nu er vi inde i klassen. Og det eneste der er der, det er mig, Emma og P. Det er P. Ja, de andre, de ja. På biblioteket. Og lige om lidt, der skal vi ud til Puls. Ja, Puls det er en slags... Nej, det er frikvarter, er det ikke? Nej, det er Puls. Det er Puls. Det er Puls. Vi skal ud til. Kæft, det er hårdt, det her. Nej, vi skal ud og gå i dag. Hej Kasper! Hej Kasper! Nej. Ja, så det er faktisk bare, hvad vi går og laver lige nu. Så chiller inde i klassen. Jeps. Så spring over til noget der. Ja, og nu er vi så i gang med at lave vores matematik. Ja, så nu er vi lige blevet færdige med vores opgaver til udskole. Og ja, lige om lidt, der skal vi hjem på skolen igen. Det bliver fucking rart, for jeg skal så fucking meget. Så ja. Jeg fryser helt enormt meget. Men ja. Har I problemer? Sidste dag på skolen. Okay, så er vi lige nu kommet hjem, og Malle hun sidder lige oppe foran mig. Der. Og ja, vi sidder og spiser. Og ja, jeg har nogen efter mig. Ja. Fans. Nej. Men ja, vi filmer nok lidt. Ja, så nu er vi i gang med... Der står stillingsbetegnelse. Nu er vi i gang med den anden opgave. Ja, men så står der også skovtekniker. Skal du ikke sige mig imod? Hvor vi skal lave noget på... Hvor vi skal skrive det ned i et Word-dokument inde på Office 365. Noget om grantræer og skovfod og... Ja, alt sådan noget fucked. Fuck du! Kæft, de kopier. Det er plagiat, det der. Ja, det er... Ja. Vi vender tilbage senere.
Og nu prøver vi at finde ud af, hvor lang tid en træ den skal stå, for at den er voksen nok til at blive fældet og sælget og alt muligt. Så ja, har du fundet noget? Jeg har det. Har du en skatte? Ja. Nå, så skal vi til den der. Når man er færdig, så går der nogle regler, man skal overholde. Nævn 5 regler eller gæt. Yep. Ting, man men ikke noget og skal være forsigtig med. Nu er vi snart færdige. Selv skriv 1 eller 2 regler, som man ønsker at overholde. Og der er ikke meget mere at sige andet. Vi er snart færdige og snart klar til salg. der er 20 minutter, så er vi fri. Yes! 20 minutter, så er jeg påskeferie. Der er sgu da en halv time, Emma. Nej, der er ej. Jo, det er 10 Nej, der er 20 år. minutter. Jamen, vi skal pakke sammen i 10 minutter, så er vi fri. Nå. Ej, jeg kan mærke det i mine skuldre. Det er virkelig ad. Ej, lad være. Ja, det er sådan, det ser ud lige nu. Og Okay. vi filmer cirka om 20 minutter igen. Ej. Ja, så nu har vi lige fået fri fra skole. Så ja. Det må jo være slutningen på den her video. Og ja. God påskeferie til... Hold kæft, du holder den dårligt. Ja, alle. God påskeferie til jer alle sammen. Og så... Ved du godt, hvor svært det er at gå og holde den? Nej. Og så håber vi, der kommer sådan rimelig mange videoer her i påsken. Selvom jeg skal... Vi prøver. Selvom du skal til København. Ja, men onsdag, der kan vi Kæft, stadigvæk dig. nå noget, for der skal min mor på arbejde, så der kan vi godt være sammen onsdag, hvis du kan. Ja, hvis jeg ikke skal til Lübeck igen. Nå, ja, men tusind tak, fordi I så med. Giv en fed... Ja. Husk at like, hvis I gerne vil se flere sådan videoer, eller sådan vlog. En vlog. Hvis vi har flere vlog. Der skal jeg på vlogs. Vlogs. Ja. Okay. Fuck, jeg begynder at få min arm. Ja, og giv en fed kommentar. Og så subscribe gerne til kanalen, hvis I gerne vil se mere af os. Hej!